Mit navn det er Malene Sofia Holm. Jeg vil guide dig igennem en stræksekvens, som er inspireret ud fra yoga. Jeg har baggrund som yoga- og pilatesinstruktør. I mit eget brystkræftforløb, der brugte jeg meget motion, afspænding og meditation, både under selve kræftbehandlingen, men også her nu, hvor jeg står midt i efterbehandling med senfølger. Hvis du har en yogamåtte, kan du lægge den ud, ligesom jeg har gjort, eller du kan tage et tæppe og lægge. Og så når du er klar, så stiller du dig frem til forkanten af måtten. Starter med at stå i hoftebredden, tag en indånding og løft armene op mod loftet. Og så bøjer du lidt knæene, folder forover, kommer ned i en foroverbøjning. Tag en indånding, slip din nakke her i foroverbøjning, og tag en vejrtrækning mere. På din næste indånding tager du den venstre ben langt tilbage. Placer knæet ned i gulvet. Kom op med hænderne på knæet og skub lidt din hofte fremad, så du får et godt stræk hele vejen ned over benet. Hvis det føles okay, kan du løfte dine arme op mod loftet. Slip skuldrene. Mærk efter i brystvævet, om det er for meget, hvis det er, at du har været igennem en behandling. Tag så og sæt din højre hånd på knæet. Indåndingen løfter op her, og på udåndingen trækker du over mod knæet og får et lidt dybere stræk inden i hoften. Tag en indånding og en udånding. Kom så ind til midten. Kom ned med hænderne. Og så skubber du bagdelen tilbage, sætter tæerne op mod loftet. Og føles det okay, lader du toppen af hovedet søge ned mod knæet. Tag 2 gode dybe vejrtrækninger her. Og slip bagsiden. En vejrtrækning mere. Næste indånding skubber du nu hoften fremad. Sætter din venstre hånd i gulvet, putter tæerne i gulvet og løfter knæet væk. Nu løfter du din højre arm op mod loftet. Og så skal vi rotere, så du tager en indånding og roterer armen hele vejen frem. Og løfter. Og vi kører 3 mere. Du mærker efter, om det er okay for brystet. Og der er 2. Og der er 1. Løfter op, kigger op og twister i kroppen. Trækker vejret ind. Og puster ud. Gør det 1 gang til. Og sætter hånden ned. Nu lægger du knæet i gulvet, og vi skal ind i et ballestræk. Så du trækker dit ben ind under, sætter din fod på siden. Hvis du har behov for at strække knæet ud, kan du altid gøre det. Og ellers beholder du det bare bøjet herinde. Du tager din venstre hånd rundt om knæet, løfter op på en indånding, roterer og kigger tilbage. Prøv at se, om du kan bevare begge baller i gulvet. Tag en indånding og en udånding. Kom stille og roligt tilbage til midten. Og så slipper du dit ben. Vi skal til den anden side, så du sætter fødderne i gulvet. Strækker benene op, kommer ind i foroverbøjningen igen. Slipper nakken. Og nu sender du din højre fod langt tilbage. Måske skal du lige hjælpe den venstre fod lidt frem. Og så sætter du knæet ned i gulvet. Kommer op på knæet med hænderne. Skubber hoften frem, åbner brystet. Og måske løfter du armene op og åbner lidt mere. Kigger opad. Trækker vejret her. Tag en indånding og en udånding. Lad den venstre hånd komme ned på knæet. Indånding løfter og kom over mod knæet. Skulderen ned. Træk vejret dybt. På din næste indånding, løft ind i midten, sæt hænderne ned i gulvet, og udånding, skub hoften tilbage, lad toppen af hovedet søge til knæet. Træk vejret i dit løberstræk. Tag en indånding og en udånding. Næste indånding skubber du igen hoften frem.
Sæt højre hånd i gulvet, stræk det bagerste knæ, og så skal vi til at rotere med venstre hånd. Så du tager en indånding og roterer armen hele vejen frem. Udånding kommer tilbage. Kør 3 gange mere. Åbner blidt i skulderen, i brystet. Og vi tager den sidste runde. Kommer frem og op, kigger op, twister og tager en vejrtrækning. En vejrtrækning igen. Nu skal vi til ballestrækket, så du stille og roligt kommer ned. Trækker foden ind under. Jeg vender mod jer, så I bedre kan se det. Sætter foden på siden. Tager fat. Løfter op på en indånding. Og roterer. Og har du brug for at strække det underste ben, gør du selvfølgelig bare det. Så en indånding ind gennem næsen. Og giv slip. En gang til. Kom stille og roligt tilbage til midten, og nu skal vi ned og ligge. Så du finder din vej ned på din måtte. Strækker dine ben ud, og løft dit højre knæ op. Tag fat med venstre hånd, og læg så din højre hånd ud i gulvet. På din udånding roterer du knæet ind over brystet. Åbner håndfladen, mærker efter, om det er okay. Hvis det er for meget i brystvævet, tager du armen ned. Hvis du vil have lidt mere, tager du armen op til hjørnet af måtten og kigger over mod højre. Trækker vejret ind. Og slipper. Gør det en gang til. Tag så din højre hånd ned til knæet og kom stille og roligt tilbage til ryggen og stræk benet. Tag det venstre knæ ind til brystet, til fat med højre indånding her. Og så twister du ind over kroppen. Vender overkroppen, vender håndfladen, glider armen ned eller glider armen op, afhængig af hvor du er. Tag en indånding og en udånding. En gang til, indånding her. Og giv slip. Langsomt kommer du over til fat i knæet, ruller tilbage til ryggen til den sidste stilling, lægger armene ned langs siden, slipper benene i Shavasana, som vi kalder den i yogaen, lukker øjnene, tager en indånding gennem næsen, giv slip gennem munden, bare tillader kroppen at give efter, indånding her. Du kan blive liggende lige så længe du har lyst til. Jeg vil anbefale, at du lige ligger et øjeblik, så kroppen har mulighed for at integrere det, den har lavet. Motion, afspænding og meditation har gjort en rigtig stor forskel for mig i mit brystkræftforløb. Både under selve kræftbehandlingen, men også her i årene efter med senfølger. Tak.